Super godt. Så kommer og tjekker. Tager hun en taxa fra Tirstrup til Aarhus. Helt perfekt. Super godt. Super godt. Rigtig godt. Ja. Okay. Ja, Så kan I, tak. skrive den ned, hvis I vil, ikke? Så har I dem nu. Super godt. Og så må I faktisk godt hoppe over på slide 7. I må godt hoppe over på slide 7. Okay. Ja, okay. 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 Ja. Ja. Hvor skal arme hen? Ja, lige præcis. Lige præcis. Nu vil jeg godt have det samme igen. Nu skal I lave spørgsmål om Amir, om Natalia, Yvonne, Mark, Idris og Tina. Okay? Mm-hmm. Og I kan bare lave spørgsmål igen med post-it. Men spørgsmål og svar. Spørgsmål og svar. Okay? Okay. Forstår I det? Inden på slide 7. Spørgsmål og svar. Vi skriver on Jamboard? På Jamboardet i slide 7, ja. Ja, okay. Okay. I kan bare se, at den her, jeg har sat, det er jo fra side 49. Kan I se dem? Ja, ja. Ja. Bare fra side 49. Ja. Så det er bare, så I kan se, hvad det er. Og så lægger I bare, snakker sammen. Og så skriver 10 rigtige spørgsmål til Amira, eller Tina, eller Natalia, eller Idris. 10 spørgsmål i alt. 10 spørgsmål i alt. Og så svar på spørgsmål. Okay. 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 Super godt. Super, super tak. Hvor er I gode. Hej. Og velkommen til den her video, hvor jeg kort vil fortælle lidt om Google Jamboard for undervisere. Som du måske så i den indledende del af videoen, så kan man bruge Google Jamboard sammen med for eksempel Google Meet til at lade kursisterne arbejde selvstændigt og aktivt i grupper online. Der er også gode muligheder for, at man som underviser kan give feedback på kursisternes arbejde og progression løbende i de grupper, hvor de arbejder. Og endelig så er Google Jamboard også en god mulighed for at fastholde de centrale pointer og processer, som kursisterne har arbejdet med i løbet af undervisningen efterfølgende. En afgørende forudsætning for at få de her ting i spil er nødvendigvis, at man har en sikkerhed i, hvordan Google Jamboard fungerer teknisk, og også hvordan man kan få det til at fungere didaktisk. Og det er formålet med den her video. Hvis vi starter med at springe ud i det tekniske, så ligger Google Jamboard inde i Googles pakke, og jeg er derfor inde i mit Google Drive, og jeg starter med at klikke på ny og på flere, så vi har nogle flere valgmuligheder, og vi har her Google Jamboard. Vi kan starte med at navngive det nye Jamboard. Vi kan kalde det test. Der er forskellige muligheder for at gøre Jamboardet tilgængelig for kursisterne. Det første er, at man kan dele det. Man kan tilføje personer, som man ønsker skal have adgang til Jamboardet, eller man kan kopiere linket, så man kan dele. Det kan også være relevant at gå ind i menuen for linket, sådan så man kan indstille de forskellige indstillinger for brugerne, det vil sige kursisterne, der skal arbejde med Jamboardet. Her kan det være vigtigt at gøre
brugerne til redaktører, det vil sige, at de får redigeringsrettigheder. Hvis kursisterne ikke har redigeringsrettigheder, har de ikke mulighed for aktivt at deltage i Jamboardet, forstået sådan, at de ikke kan skrive eller tilføje eller redigere elementer i Jamboardet. Vi klikker på udfør. Og alt efter hvilken mulighed man har valgt, vil kursisterne enten modtage en mail, og igennem den mail kan de klikke sig videre ind i Jamboardet, eller man kan lægge et link til dem, enten i for eksempel Google Classroom, eller et andet LMS, man måtte bruge, eller et link i den videokonference, man bruger. Der vil der oftest være en chat, for eksempel i Google Meet, og så kan kursisterne bruge det link til at klikke sig ind i Jamboardet. Jeg har lavet en kort video også om Google Jamboard for kursister, og der kan man se, hvordan kursisterne i de her menuer eller links kan klikke sig ind i Jamboardet og deltage aktivt. Fokus her er mere i forhold til at arbejde med Jamboardet som underviser. Vi har forskellige muligheder her for at agere på Jamboardet, og de muligheder vil også være til rådighed for kursisterne, når de får redigeringsrettigheder. Det kan derfor give god mening at have en opsætning med elementer, som kursisterne ikke umiddelbart har redigeringsrettighed til. Og det kan vi gøre som baggrunden. Hvis vi angiver en baggrund, der er forskellige forudindstillinger, men vi kan også hente et billede. Her er en baggrund og et relativt åbent spørgsmål i forhold til nogle aktuelle begivenheder. En måde, som jeg ofte vil starte en undervisningsgang på. Vi tager afsæt i en fælles oplevelse, nemlig det snevejr, som i dag har præget vejret. Og jeg kan starte med at spørge kursisterne om, hvad de synes om det. Kursisterne vil bidrage med forskellige opfattelser af vejret, og vi kan snakke omkring det. Sidenhen kan jeg forholde mig til de udsagn indholdsmæssigt eller mere sprogligt i forhold til at give en feedback på, hvad det er, kursisterne har skrevet. Jeg kan tilføje flere slides i mit Google Jamboard, ganske enkelt ved at oprette en yderligere skærm, når jeg trykker med pilen til højre. Jeg kan angive en anden baggrund, som også tager afsæt i en fælles oplevelse. Aktuelt arbejder jeg med en gruppe af kursister med tv-serien Far, hvor vi i dag har arbejdet med afsnit 3. På tilsvarende vis kunne jeg starte med at bede kursisterne om deres umiddelbare mening omkring afsnit 3 af tv-serien. Og på tilsvarende vis vil kursisterne bidrage med, hvad de ligesom synes om de ting, som de har set. Og vi kan igen tage afsæt i en indholdspræget debat, og jeg kan sidenhen, hvor det er relevant og giver mening, forholde mig mere fagligt til de ting, som kursisterne kommer med. Jeg trykker igen på pilen til højre og opretter en ny skærm. Endelig kan man også arbejde med bøgerne. Det giver mening for rigtig mange og noget, som jeg helt sikkert bruger rigtig meget. Og det kan være svært online over skærmen at arbejde med bøgerne. Jeg har ganske enkelt taget et billede med noget, der er blevet arbejdet med. Og her har kursisterne så den side, der er blevet arbejdet med, og kan så i fællesskab diskutere
indføje, hvilke svar eller løsninger de mener, der er rigtige, og jeg kan sidenhen give feedback på det. Som vi så i den indledende del, og som vi kan se efterfølgende, så har kursisterne mulighed for at arbejde i forskellige grupper. Forudsætningen for det er for det første, at kursisterne har deres eget rum. Det kan være deres eget Google Meet. Det kan også være et breakout room, hvis man har den udvidelse i Google. Hvis man kobler et Google Jamboard, så har kursisterne så mulighed for at arbejde på deres egne slides. Og man kan informere kursisterne om, hvilke slides der skal arbejdes på. Man kan også markere på slidesene med navne eller på anden vis, hvem der skal arbejde med de respektive slides. Og på den måde så har kursisterne faktisk de samme muligheder for at arbejde aktivt og i grupper online, som vi tidligere havde før i klassen. Det er klart, at der mangler en masse, som der er givet ved den fysiske tilstedeværelse. Omvendt er der en fordel ved, at kursisterne hurtigt kan organiseres, hurtigt inddeles i grupper og hurtigt kaldes tilbage, hvis det giver mening, og der er behov for det.